Og som det er opmærksom nok, at det er mærket, så er der en sort tavle op, at der arbejder på sagen. Ej, det var 0-0. I pit nummer 2, der skal vi på banen 2, se fra Kvig, Cecilie Ebrek Christiansen, banen 3 fra Farve, Maja Junker, banen 4 fra AGF, Maria Pedersen, banen 5 fra Aalborg, Sofie Ramsgaard, banen 6 fra Slangerup, banen der er Volker, banen 7 fra Stefan Ballo, Louise Rigen. Det er også morgen. Hvad er splitter, hun siger på 33? Ja. 33 hvad? Får der stadig ikke, Magnus?